soldat marcherende hen ad landet. 1, 2, 1, 2. God aften, soldat. Nu skal du få så mange penge, du vil eje. Tak skal du have. Er der slet ikke noget, jeg skal gøre for dig? Jo, du skal hente et fyrtøj, som min bedstemor har glemt det sidste, hun var dernede. Kan du se det træ? Kryb ned i det. Der sidder hun med øjnene så store som tekopper. Du skal ikke tage at høre så meget på mig. Du kan få ondt i øjnene. Der sidder hunden med øjnene så store som møllehyder. Du skal ikke tage at høre så meget på mig. Du kan få virkelig meget ondt i øjnene. Ej, det var ikke. Der sidder hunden med øjnene så store som rulletårn. Rejs man så op, gamle. Har du husket fyrtøjet? Nej, det er fedt. Hvad skal du bruge fyrtøjet til? Det rager ikke dig. Sig, hvad du skal bruge det til, eller lukker vi ud? Jeg siger det aldrig. Hej soldat. Hej soldat. Hej soldat. Jeg trænger til noget nyt tøj. Er der en, der har en tøjbutik? Ja, jeg har en tøjbutik på Østerbro-Gade. Skal vi ikke gå ned på krogen? Jo, der bliver en omgang. Da jeg kom ind til byen, så jeg ikke flot. Er der en prinsesse, der bor derinde? Ja, men hende må ikke se, at hun skal giftes med en helt almindelig soldat. Skal vi gå? Kom nu. Er der en prinsesse? Ding! Jeg befaler min herre. Jeg skaffer mig nogle penge. Tak. Jeg kunne så godt tænke mig at se prinsessen. Hvor er hun dejlig. Godmorgen, prinsesse. Har du sovet godt? Ja, jeg drømte en underlig drøm, at jeg red på en hunds ryg. Vi må finde ud af, om det er en virkelig drøm. Hvordan det? Hofdagen holder vagt og sætter kryds ved den port, hunden går ind til. Det er en god plan. Ding, ding. Jeg befaler mine herrer. Jeg kunne så godt tænke mig at se den prinsesse igen. Hej, prinsesse. Hvad vil I? Du er anholdt. For hvad? For at kysse prinsessen. Du skal i fængsel. Ej,
det er synd for soldaten, han skal sidde i fængsel. Jeg er nødt til at redde ham. Jeg henter hans fyrtøj. Jeg håber, at der kommer en og redder mig. Soldaten er kommet for at redde dig. Det er en dag, hvor soldaten og prinsessen skulle giftes.